Eftermiddagsselskabet på Radio Møgen. Det er fredag, og der er fredagsstemning i studiet. Vi har fået besøg af Rasmus Nielsen. God eftermiddag til dig. Ja, hej. hvis man sådan lige hurtigt skulle løbe igennem, hvem er det, Rasmus Nielsen er? Jamen, altså de fleste, de kender mig jo nok fra X-Factor 2011. Mm. Det var nok det, at den danske befolkning lærte mig at kende. Ja, lige præcis. Det program, der er rigtig mange, der ser, det kører jo også i øjeblikket. Ja, ja. Og der var du med. Hvordan var det at være med i sådan et program? Jamen, det var selvfølgelig en kæmpe oplevelse, ikke? Det er måske det største underholdningsprogram, vi har i Danmark, og så at der er 2 millioner seere, der ser det. Lige præcis. Hver fredag. Det bliver nok ikke meget større. 2011, det er alligevel ved at være noget tid siden. Og jeg tænker på det tidspunkt, så lige pludselig får du et boost og bliver skubbet op og i fjernsynet og alt lige fra 0 til 100 på ingen tid. Ja. Hvordan er det ligesom at være i den fase der, hvor det bare går så stærkt? Jamen altså, det er lidt svært at følge med, ikke? At det, som du selv siger, det er fra 0 til 100, så du går fra den ene dag til at hygge dig på landet, nu boede jeg så på landet på det tidspunkt, til at du ligesom er med i alle blade, og man er på forsider og så videre, ikke? Så det er en stor omvæltning. Så. Men 2011 til nu, der er gået lidt tid. Hvad har du brugt tiden på siden? Jamen, jeg har udgivet noget musik. Jeg har faktisk også været på besøg herfra. Mm. Og jeg udviklede mig med min sangskrivning og arbejdede med nogle super dygtige producerer. Så er jeg blevet far i mellemtiden og så videre. Så. Far simpelthen? Ja, for 10 måneder siden. Så. Når man får besøg i studiet, så er det første, jeg gør, det. Jeg prøver at gå på Google og Wikipedia og sådan noget. Hvad kan man lige snære i? Og lige når det med far, det var en af de ting, jeg blev fast i. Ja. Fordi, hvor gammel er du? Jeg er 21 lige om 19 dage. Du er far til en dreng-pige? Ja, en dreng. En dreng på 10 måneder. På 10 måneder. Yes. Hvordan er det at lige pludselig være far så ung? Jamen, det er også en omvæltning. men det er rigtig, rigtig fedt. Altså, det var jeg bestemt ikke planlagt, men vi er sindssygt glade for det. Ja. Men jeg tænker på, der er jo sådan en masse ting, man kan spørge om indtil. Der er vel mange i din omgangskreds, der ikke er blevet forældre endnu? Ja, det er de ikke. Der er den eneste. Den er jeg monopol på. Hvordan har omgangskredsen taget det? Er det holder de fast vennerne? Eller? Ja, altså, jeg ser stadig mine kammerater. Altså, mange af dem spiller jo også fodbold med, ikke? Og mig og min kæreste, vi er gode til at give hinanden plads til også lige at kunne tage en bytur ind i Jørgen med vores respektive venner. Så. Godt nok. Men musikken, det er jo noget, der fylder i dit liv. Det er det helt bestemt. Og 21 år og godt i gang med det musik her. Er det det, der bare, er det bare musikken for dig? Jamen altså, det er 100% det, der er drømmen, ikke? Og det er 100% det, jeg gerne vil, og jeg vil. Som udråbstegn under vil slå igennem, ikke? Men altså, jeg er i gang med pædagoguddannelse også ved siden af, fordi som sagt, det er ikke den sikreste branche at være i, så det er meget rart at have et eller andet at kunne falde tilbage på. Ja, lige præcis. Det er højt at flyve og dybt at falde. Ja, lige præcis. Men du har en single på gaden i øjeblikket, som hedder Fremmed. Ja. Og er der noget, vi lige skal høre, eller høre om den, inden at vi sætter den på? Jamen, det kan man godt. Det er en sang, som jeg er meget stolt af, og teksten har betydet også noget personligt for mig. Teksten handler måske om, at man måske har haft et kærlighedsforhold til en person, som måske har en anden kæreste nu, og som du slet ikke kan genkende længere. Altså, personen kunne lige så godt være en fremmed. Mm-hmm. Jamen, jeg synes, vi skal høre den fremmed. Yes. Du får den på Radio Møgen. Fremmed, du fik den her fra Rasmus Nielsen, som lige nu står i studiet på Radio Møgen. Rigtig lækkert, du gider at kigge forbi i øvrigt. Jamen, jeg er rigtig glad, fordi jeg måtte komme. God dansk popmusik, som en single. Hvad var det i går, den kom ud? Eller? Ja, den kom ud i går. Sammen med Se og Høre også, faktisk. Altså, udover den selvfølgelig er på iTunes og TDC Play og Wimper og Spotify osv., så kom den også ud på en lidt speciel måde. Der blev lavet en artikel med mig i Se og Hør, som jo også udkom i går, hvor man kunne scanne en kode, mm-hmm. Hvor man så kunne streame den derfra. Så sådan lidt interaktivt markedsføring? Ja, det kan man sige. Og det kommer også på Se og Hørs hjemmeside også, hvor man også kan scanne mm-hmm. koden der, og så kunne streame den derfra. Så det er en lidt anderledes måde at prøve det på. Så. Jamen, det kan vi jo egentlig næsten godt snakke lidt videre om, fordi at for ikke ret mange år siden, der var det jo bare, altså skulle man have musik, så skulle man ned og købe det på en CD. Ja. Hvordan er det lige pludselig at skulle ud på så mange platforme? Føler du, at det er lidt ærgerligt, at man ikke har den fysiske CD?
Jamen, det ved jeg sgu ikke. Altså, man kan se, man bliver nødt til at følge med teknologien, ikke? En CD-afspiller fylder bare mere end, fylder bare noget mere end en subwoofer en iPhone, du lige plukker til et stik, ikke? Præcis. Altså, så altså, det er jo meget nemmere, det der med, at du kan ligesom have det hele håndholdt, ikke? Altså, har du nogensinde haft en Discman? Det har jeg. Jeg kan huske det fra da jeg var en lille putspiller med, man skulle, når jeg sådan skulle gå til, eller cykle til fodbold eller andet, altså, gik man med det der kæmpe headset og Discman der, som så hele tiden hakket, fordi det lige så pumpet, når man cyklede eller et eller andet. Man bliver nødt til sådan at bevæge den rundt. Ikke? Ja, lige præcis. Men den single, den er du ude med, den kom ud i går, og så er jeg jo lidt nysgerrig efter, hvad kan man forvente dig i den nærmeste fremtid? Jamen, den nærmeste fremtid lyder på, at efter den her, så kommer der en single mere, og så inden for et halvt år, så har jeg min debut EP. Mm-hmm. Så ja, det er det. Og så snakker du lidt om, at du tager pædagoguddannelse ved siden af os. Men jeg kom til at tænke på, det er jo, sådan, det er jo nok fordi, at det job, du ellers interesserer dig for, det er noget med mennesker. Eller hvad. Jamen, det er det. Hvilket job kunne du absolut ikke tænke dig? Ikke, at det nødvendigvis er et nederen job, men bare et job, der bare ikke passer dig. Jamen, jeg vil sgu ikke sidde bag en kasse. Det nægter jeg simpelthen. Altså i et supermarked? Ja, i supermarked, det vil jeg sgu ikke. Nej? Det tror jeg ikke er mig. Har du prøvet det? Nej, det har jeg ikke, men det er bare det der med sure kunder og sådan noget. Det er sgu ikke mig. Der tror jeg, at vi kunne komme til at lige bide igen eller et eller andet. Jamen, som pædagog er der vel også sure forældre? Men det er noget andet. Altså, det er jo noget helt andet. Altså, det er noget, jeg virkelig, virkelig går op i sådan noget med. Jeg vil sindssygt gerne arbejde med børn med ADHD og Asperger og så videre. Fordi jeg ved, at det der med, at man er tættere på eleverne, at det ikke bare er lærer-elevforhold, men at man ligesom nærmest bliver venner med de her lærerskrøster og pædagoger. Og laver en masse andre ting, hvor du ikke bare sidder og glor ned i en bog, og sådan, men så kommer man ud og spiller lidt bold med læreren. Eller, den skole, jeg så gik på, der havde vi også mulighed for at køre go-kart og sådan noget. Ikke? Altså, og alligevel så fik jeg 12 i min danske eksamen. Ikke? Altså, bare det der med, at der er bare nogle børn, der har behov for at lave noget andet, end bare sidde i en klasse med én lærer og 22 andre elever. Ikke? Mm-hmm. Jeg tænkte på, nu fortalte du inden, at vi hørte din single her, at du jo havde været med i X-Factor tilbage i 2011. Ser du X-Factor-sæsonen, der kører nu? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Synes du, det er lidt som da du var med, eller har det ændret sig, programmet? Altså, scenen er ny jo. det ved jeg sgu ikke. Altså, det er meget, meget, meget af det er jo grundlæggende det samme, ikke? Ja, jeg ved sgu ikke rigtig, om der er noget, der har ændret sig, det synes jeg måske. Tror du, at det kan blive ved, det her X-Factor? Brænder man ikke ligesom tingene lidt død til sidst? Altså, jeg synes også, at det er helt lige så spændende, som jeg har gjort. Altså, jeg vil sige, de første par sæsoner efter jeg var med, der fulgte jeg intens med det. I den her sæson, der har jeg ikke lige været så meget på, må jeg indrømme. Har du en idé om, hvem er der en, du hæpper mest på, eller holder mest med, eller hvad man siger i forbindelse med X-Factor? Men jeg synes faktisk, det er svært i år, fordi at det er sådan lidt, så kan en person brillere den ene gang, og så være røvhammerne elendig gangen efter, for at sige lidt, måske ikke lige røvhammerne elendig, men knap så god anden gang. Jamen, du behøver ikke gangen efter. Så jeg synes, det har været meget svært. Nogle, som overrasker mig sindssygt meget, og Manbane, dem kunne jeg overhovedet ikke holde ud til på diverse bootcamps og sådan noget. Men så de første to liveshow, der overraskede de mig faktisk rigtig meget, og der synes jeg faktisk, de var rigtig gode. Jeg synes, de er rigtig sjove. Ja. Men Rasmus Nielsen, tiden den flyver jo afsted, ja, når man er jo i godt selskab, ja. Og du skal have tusind tak, fordi du kiggede forbi. Jeg siger tusind tak, fordi jeg måtte komme.